kiss for you. Hej, hej, velkommen til noget, altså en helt ny video. og noget og helt nyt. Ved ikke om det bliver en ny serie, men ved I hvad? Det kan I derude bestemme. Men i hvert fald, ding. Ja. I dag der skal vi spille Lucky Block. Ja, lige præcis. Velkommen til Lucky Block Race. Og det her, ikke også, det er simpelthen noget af det sjoveste, vi overhovedet har prøvet at spille. Det er det virkelig. så det vil vi dele med jer derude. Og det er sådan noget, det går ud på, at Lucky Blocks, det er sådan en blok, du hugger, og så får du nogle random ting. Ja, og det skal lige siges, før I begynder at spørge, om man kan downloade det og sådan noget der. Det kan man godt, men der skal downloades en masse forskellige ting og nogle forskellige versioner og sådan noget. Så det er faktisk let at bare søge på Google om det. Det er lidt svært at putte i beskrivelsen. Ja, lige præcis. Så jeg bare søg på Google, hvis I også godt kunne tænke jer at spille det. Men det her, det bliver noget af det vildeste, fordi der er en masse spændende ting. Det her, det er sådan en mod, som vi har downloadet. Og ja, det går simpelthen ud på, at Emil, du har den der side, og jeg har den her side. Og så skal vi bare hugge dem der, og så er der en arena for enden, hvor vi skal kæmpe med de ting, de specielle ting, vi får og sådan noget der. Og der er nogle trolls i de der pakker nogle gange, så dem skal vi også lige passe på. Men hvem er det, vi giver et shoutout i dag? Hvem er det, vi nævner i videoen i dag, Mikkel? Ja, hvem er det, Emil? Det er Ditte! Det er Ditte, lige præcis. Og ja, hvis du derude også godt kunne tænke dig at blive nævnt i en af vores videoer, vi uploader jo hver dag, så hvis du også godt kunne tænke dig at blive nævnt i en video, så skal du faktisk ikke gøre andet end bare trykke på subscribe-knappen og på klokken lige bagefter, og så har du chancen for det. Så hop derhen og subscribe. Så har du chancen for at blive nævnt i en af vores videoer. Lige præcis. Men Emil, jeg synes da bare, vi skal begynde. Du har den pinke side, okay? Sætter vi ned? Det gør vi. 3, 2, 1, go! Haha, jeg er 20 startet. Hold, okay. Jeg skal lige gå i game mode 0, jeg var i. Ej, Mikkel! Yes! Okay, og vi må ikke gøre noget ved hinanden endnu. Jeg fik det her armor her. Nej. Dang it. Nej. Sådan der, okay, lækkert. Go. En kage, yes. Ved I hvad de her, de gør? Okay, dem der skal vi ikke bruge. Dem skal vi ikke bruge. De er dårlige, det er lucky. Der fik vi en masse levels. Vil jeg se? Nej, har du en hest? Ja, en hest her. Du har... hest, du må ikke falde ud over. Okay, vi rider på hesten her. Kom så, go! Nej, bop, ud over. Ej, det her, det er jo genialt. Nej, jeg mistede min hest. Okay, go. Hvad er det der? Oh my god. Okay, vi er videre. Nej, kaniner. Nej. TNT, Emil. TNT. Så er du det, Emil. Ej, hvad, Emil? Okay, der er en lucky pick her. Og jeg fik ikke noget af den. Dang it. Hvad er det der? Mikkel, jeg er død. Er du død? Okay, Emil, bare gå tilbage til start. Gå tilbage til start, du. Jeg har åbenbart lavet et tårn her af grise. Det giver ikke rigtig nogen mening. Vi hopper videre, vi har noget fisk der. Lucky bow. Okay, den er sindssyg, den der. Hvad har vi ellers? Okay, så har vi det der. Vi har i hvert fald et våben her nu, så vi... Emil, du skal ikke gå over på min side. Hvad er det der? Nej, Mikkel, se! Nej, hvad sker der? Jeg er blevet blind. Emil! Creeper! Ja, lige præcis. Okay, der er en masse creeper over på min side. Hvorfor på... Nej! Nej, jeg dør! Dang it! Nej! Dang it, okay, jeg dør nu. Sådan der. Fedt. Yes, okay, nu er det nat. Kan vi ikke lige hurtigt gøre det til dag, Emil? Så er det lidt mere spændende. I hvert fald, Emil, vi skal mødes i den der arena til sidst, og så skal vi bare kæmpe der. Hvad, går det godt, eller hvad? Wow! Hvad er der? Nej! Hvad fik jeg der? Jeg fik en lapisblok. Dang, jeg har ikke nogen hakke. Okay, vi hugger næste der. Go! Der skete ingenting. Ikke andet end kaniner. Jeg fik endnu en bue. Jeg vil gerne have pile. Hvad, jeg forstår ikke det der. Hvad? Hvad fik vi? Vi fik en masse kartofler. Det var det. Dang, Emil, døde du lige, eller hvad? Jeg er godt på vej, du. Jeg fik sådan en tårn. Emil, jeg dør nu. Hvor er det genialt, det her. Okay, jeg ved ikke, om jeg behøver at tage alle lucky. Jeg fik en diamantblok.
Lækkert. Okay, vi hugger også lige den der, og den der. Oh, no way. Okay, vi smider lige hurtigt en masse af de her ting ud. Den behøver vi slet ikke. Ud med den. På med den der. Hvad behøver vi ellers? Sådan der. Yes, okay, så har vi fuld armor. Lækkert. Sådan. En shaman table. Okay, det er ikke dårligt. Så gør vi det hurtigt sådan her. Der. Dang, okay, vi har brug for lapis. Der lå lapis lige derovre, så vi skal bare have en pickaxe. Hvad er det? What? Jeg så det der, Emil. Du... What? Du sprang bare i luften der. Åh, hvad er det der? Okay, jeg forstår ikke, hvad det der er. En kæmpe lucky... Emil! Jeg har et liv! Wow. Jeg har et liv! Armor. Jeg har et liv, Emil. Okay, jeg forstår simpelthen ikke det her. Okay, lad os se her. Jeg har dog de her, som er min hemmelige våben, som vi kan se der. Men det fortæller jeg ikke lige hurtigt til Emil. Se, Emil! Hvad skal jeg se? Se! Ja, hvad? Der! Der er en masse blomster! Se! Emil, du har en pickaxe! Jeg får bare alle de der! Men... Hvorfor er det hele tiden mig? Døde du lige, eller hvad? Emil, du er godt nok god, hva'? Tænk, nu smider vi lige hurtigt alle de der ting ud. Sådan der. No way. No way. Okay, det her det er sindssygt. Så du mig? Nej, jeg så dig ikke, Emil. Men det her, det skal vi simpelthen have. Sådan der. Okay, nu kan vi løbe tilbage, så kan vi lige hurtigt enchant noget af vores sindssyge gear. Sådan der. Okay, hvad skal vi enchant? Vi enchanter i hvert fald vores svær her. Sådan der. Sharpness on. Det er godt det der. Yes, okay, hvad skal vi ellers have? Vi skal have den der, helt klar. Hvad får vi der? Nej, dang it, okay. Det er udmærket, det er udmærket. Så skal vi også lige hurtigt have noget mere. Lad os se her engang. What, jeg har to af dem der. Emil, hvorfor er du hele tiden bagud? Du dør hele tiden. Can't go, okay. Det vi gør, det er bare, at vi tager den der. Sådan der, vi kan ikke hoppe hen over den. Sådan der, men i hvert fald så må I meget gerne smide et like ned på den her video, hvis der ikke gerne vil se mere af det her. Fordi det er simpelthen så sjovt bare at rende rundt der. Nej. Dang it. Nej. Åh, det var sindssygt den der slime der. Nu fik jeg en rose. Romantic rose. Nej, Bob, du gør ingenting. Bob, væk med dig, Bob. Bob, jeg mener det. Emil, Bob er der. Bob kommer. Dang it. Bob, du gør den der vej, ja. Den her vej, Bob. Bob, du Mikkel, hvorfor lød det ikke lapiset være der i? I hvad? Den skar mig. Jamen det er jo det, jeg siger. Den er sindssygt, den der Bob der. Okay, Emil, hvad laver du over på min halvdel? Det ved jeg ikke, Mikkel. Det går over til dig selv. Ej, du kastede dig bare forbi, Bob. Dang it, Bob, nu smut med dig. Okay, der står, at du vandt. Men det accepterer jeg ikke, Emil. Okay, så nu er vi her i arenaen her. Okay, vi skal lige hurtigt gøre os klar. Okay, så det er her, hvor vi skal kæmpe, ikke også, Emil? Lad os lige se her engang. Vi smider den der ned. Den der ned. Hvad har vi ellers? Den der. Okay, hvor lang tid var den? Nej, Emil. Vent, vi skal ikke kæmpe endnu. Ikke endnu, du. Sådan der. Okay, du siger bare til, når du er klar. Okay, er du klar? Næsten. Jeg er næsten klar. Lad os lige se her engang. Jeg siger 3. Nej, Emil, du må ikke endnu. Okay, lad os se her. Hvad har vi ellers? Den der. Yes, okay, jeg er klar. 3 2 1 Go. Jeg sætter bare alt den her. Kom, Mikkel. Nej, jeg døde af en zombie pig, mand. Min helt egen zombie pig, mand. Ej, det er ikke fair. Det er ikke fair overhovedet. Er du klar på endnu en omgang, Emil? Du har jo skal mod over. Nej! Jo. Ja, okay, ja, jeg er klar, Mikkel. Nej, du skal lige... Er du gået i game mode 0? Ja, nej, det er jeg ikke. Vi skal lige hurtigt have en fist fight her. Ja, jeg vandt. Okay, farvel, Emil. Nu skal vi gøre det igen. Okay, er du klar? 3, 2, 1, go! Go! Og jeg har en lille regel, okay, Emil? Hvorfor? Nej, dang it, nej. Jeg går til at slå min lucky villager ud over kanten. Så du det, Emil? Nej.
Så du det ikke? Jeg fik sindssyge ting. Okay. What? Hvad fik jeg? Okay, den der bog, den får du ikke lige der. Emil, skal du ikke lige hurtigt have en kage med mig eller sådan noget? jeg ved ikke hvad der sker, jeg får sindssyge ting lige nu. Hugger du lige min kage, Emil? Sådan der, okay, nu, yes. Tada, Ingen Mikkel, haha. Emil, jeg er usynlig. Okay, den er også mega god at have, den der. De der Lucky. Nej! Hvad du? Næsten, Emil. Nej! Emil! Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme derop nu, Emil, jo. Dang it, du ødelagde lige hele min vej op til. du kan... Så der. Hvad laver du med det? Må man ikke? Må man ikke det? Nej. Okay. nej, Emil, der er en giant, Så kan du bare lære det. Pas på, Emil, der er en giant. Okay, vi skubber bare gianten ud over kanten. Farvel, giant. Du må have det godt. Hvad skete der der? Okay, en diamant. Nej. Okay, skal vi ikke bare aftale, at vi ikke må det, Emil? Hvad skete der? Nej, what en kiste. Nej, det tror jeg ikke på. Hvad skete der? Hvad fik du? Nå, det er de der kister, hvor Mikkel, der er... ved du hvad man kan, hva'? Jeg ved det godt. Man får en lucky block, ikke? Jeg ved det godt, Emil. Det, nej. Jeg er død igen. Nej, dang it. Og nu er jeg by the way. Og nu er det blevet nat. Hvor lækkert. Vi gør lige hurtigt. Time set day. Sådan der. Yes. Men by the way. Okay, jeg skal lige fortælle dig noget hurtigt, Mikkel. Hvis det er, at du får en lucky block, ikke? Så, og hvis du har nogle diamanter eller et eller andet i den stil, så kan du rent faktisk crafte, hvis du sætter en lucky block ind i crafting table, og så sætter en diamant lige ovenover, så får den altså mere luck. Prøv at se. Hvad har den så? Lock 12. Ej, hvor fedt. Tak, Emil. Nej. Nej, okay, vi lader være. Nej, dang it, jeg kan ikke komme op nu. Okay, vi bliver nødt til at vi bliver nødt til at lade hinanden være. Okay, Emil. Er det en deal? Okay. Er det en deal? Oh. Hvorfor får du alle de der sindssyge ting? Det er slet ikke fair. Væk sådan der. Nej, prøv at se, det er så typisk mig, Emil. Nu bliver jeg brændt levende for. Nej. Hvorfor? What, nogle syge ting. Hvad fik du? Hvad fik du, Emil? Se mit gear. Nej, hvad? Charmes 3 på den her økse. Jeg har bare ingenting lige nu, jeg har ikke. Smoke. Så der, okay. Men jeg får ting nu, jeg fik den der. Kom så, go! Okay, jeg fik et svær, jeg fik nogle tools. Okay, det forstår jeg ikke. Jeg har en pickaxe nu i hvert fald, den er meget vigtig. Go! Nej, mine diamonds! De faldt ud over kanten. Du skal bare... Ej, vent, hvad? Hvad har jeg fået der? Okay, ikke dårligt. Hvorfor får jeg billeder? Okay, det giver bare ikke nogen mening lige nu. Sådan der. Lucky chicken. Yes. Ja. Jeg har faktisk noget, jeg gerne vil give til dig, Mikkel, fordi jeg synes, det er lidt synd for dig. Okay. Tak, Emil, tror jeg. Det var så lidt. Herovre, Mikkel. Ja, hvad er der? Du hopper bare hen til mig. Emil. Det er mit navn, Mikkel. Det er Lucky minus 100 potions, det der. Jeg bliver jo dræbt 100 gange af dem der. Hey, Mikkel, er du klar? Kig bag dig. Jeg fik noget. Okay. Nogle syge ting. Hvad fik du? Det fortæller jeg ikke. Det fortæller du ikke? Hvad? Okay, jeg fortæller heller ikke, hvad jeg fik lige der, Emil. Det her, det er så sindssygt. Du snyder jo bare. Nej, det gør jeg ikke. Er du klar? Okay, der. Sådan der. Sådan der, please. Lad mig få det. Yes. Sådan der, kom så. No way. Okay. Sådan der. Yes, okay. Jeg er ready to go. Sådan der, vi smadrer lige hurtigt. Ej, dang it. Ikke flere de der minus. Okay, der var mere af det. The killer body. Nej. Hvad? Døde du? Okay, kom så. Hvad skete der? Jeg fik... Okay, kan vi hugge den der? Dang it! Okay, stadig ikke der.
Ikke så... Okay, det var dårligt faktisk. Kom så, videre. Hvad er det der? Nether Star, hvad kan jeg bruge den til? Okay, ikke en dyt. Sådan der, lækkert. Vi skal bare, vi hopper bare igennem her. Can't go over it, can't go under it. Got to go around it. Det gider vi ikke. Min diamonds! Nej, jeg mistede mine diamonds. Og den der kylling døde lige foran mig. Lucky Villager. Hvordan så kunne jeg lige have brugt mine diamonds der for fundet. Dang it. Farvel, Lucky Villager. Nej. Okay. Du var tæt på, at jeg kunne redde mig selv der. Okay, jeg har en taktik til den der med anvilden, Emil. Haha. Jeg har en sindssyg taktik. Nå, hvad det var? Ja, det gør du godt at vide, hva'? Sådan der. Det gør du godt at vide. Go, go, go. Nej, Emil. Så du det? Det brænder, alt sammen brænder. Så der, okay, jeg stopper det lige hurtigt. Okay, det var bare en guldblok. Udmærket, jeg vinder. Yeah. Dank pad 1. Okay, og så må jeg jo sådan set bare klikke der. Sådan der, lækkert. Er du klar, Emil? Jeg er godt klar. Jeg er ikke helt klar endnu, jeg er ikke helt klar. Okay, er du klar? Ja. Okay, sådan der, sådan der. Yes, jeg er næsten klar, Emil. Sådan der. Go! Ej. Okay, never mind, Emil. Jeg er klar nu. Go! Nej. Det går ikke, det der. Nej, døde du? Ja. Var det mit svær, der gjorde det der? Det tror jeg. Det var også et lucky svær, jeg havde. Mikkel, ved du, hvilken økse jeg har? Nej, jeg ved ikke, hvilken økse du har. Attack damage over 10. Okay. Nå, men jeg vandt, Emil. Jeg kommer lige hurtigt hen til dig. Så Emil, Emil skriger. Så der. Emil, vi er færdige. Kom tilbage. Okay, vi kan godt lige hurtigt kæmpe her på vej tilbage. Go. Nej. Ja, dør jeg ikke. Så der, okay. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gør sig med på den her Lucky Block Race ting. Woo! Tusind tak, fordi I gør sig med. Husk at smide et like, hvis I godt kunne lide det. Og Emil, vi kæmper ikke længere. Dang it. Okay, det... Ja, vi hopper bare ned ad dør. Det er nok det letteste. Sådan der. Men husk at smide like, hvis I godt kunne lide den her video her. Og ja, det vil betyde rigtig, rigtig meget for os. Så ved vi, om vi skal lave det her endnu en gang. Det brænder bare her. Nå. Og så husk, at hvis I ikke allerede har gjort det, så er undskyld. Så kan I da stemme, eller nominere os til Guldtuben under Årets Gamer. Det vil virkelig betyde meget. Husk, når I skriver... navnet ind, så skal I huske at trykke enter bagefter, ellers så tæller stemmen ikke. Lige præcis, og så husk at subscribe på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Det vil også betyde rigtig meget for os. Ja, så har du også chance for at blive nævnt i videoen og sådan noget. Og du kan trykke lige her for at subscribe. Yes. Og så kan du se en af vores andre videoer. Kan du se lige her. Ja, og så ses vi i næste video. Husk at være god mod hinanden. Der skal være plads til alle. Vi ses, hej hej.